Okay. Sidste forelæsning i oxidativ fosforylering starter hermed. Vi skal tilbage til mitokondrierne og kigge på den funktion, hvorved vi får genereret ATP, som simpelthen er vores mønt i energien i vores celler. Jeg skal lige minde jer om, at selvfølgelig i næste uge, der har vi en øvelse, og jeg vil gerne bede jer om at læse kapitlerne i glykolysen, som er kapitel 14, citronsyrecyklus kapitel 16 og oxidativ fosforylering kapitel 19, som er det, vi har gået igennem i dag og i mandags. Læs øvelsesvejledningen, simpelthen finde ud af, hvad der skal foregå. Og side 2 øvelsesvejledningen, udfyld den, besvar spørgsmålene, skriv jeres navn på den, så vi kan få jer sat i hold og få sat i gang i øvelsen. Jeg får sat jer i gang med øvelsen. Jo hurtigere I gør det, jo hurtigere kommer I hjem, og jo hurtigere kommer vi hjem. Så samarbejde. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke virker. Nå. Så. Det vi skal igennem i dag, det er en lille oversigt over, hvor vi har været henne, hvad vi har været igennem. Det er det, jeg har prøvet at gøre i alle mine forelæsninger. Så skal vi ind og kigge på, hvor vi sluttede sidste gang, den protonmotoriske kraft, og se, hvad er de energimæssige forhold i den proces, og hvad vi egentlig betaler for, at den her proces kørende. Sidst skal vi ind og kigge på, hvordan vi egentlig regulerer den oxidative fosforylering, hvad er de primære regulatorer af den her proces. Og til sidst skal vi ind og kigge på reaktive oxygenspecier meget hurtigt, som er en af de problemer, vi egentlig har ved at køre oxidativ fosforylering, fordi det kan give nogle uhensigtsmæssige sideprocesser, som kan give blandt andet anledning til cancer. Så. Vi har nu snakket en hel del om at bruge sukker, fedtsyre eller aminosyre som energikilde, og det er så vist i den her tretrinsproces over, hvordan vi laver cellulær respiration, som er trin 1, hvor vi simpelthen skal have lavet vores acetyl-CoA. Det er trin 2, hvor vi kører citronsyrecyklus, hvor vi fjerner de carbonatomer, der sidder i de her fødestoffer, som CO2, og de elektroner, vi får ud af det, det har vi så fået kanaliseret over til de her, electron carriers, som vi kalder NADH og FADH2. Og det vi så i sidste forelæsning, det var så, hvorledes vi kan få en elektrontransport til at køre, som reelt set er energi, og ved at transportere de her elektroner gennem systemet, så kunne vi transportere protoner hen over en membran, som gav os den her protonmotoriske kraft. Og den protonmotoriske kraft bruger vi så til at lave ATP ved hjælp af ATP-syntasen, som vi kommer tilbage til i dag. Som sagt, NADH og FADH er de primære kilder, som bærer elektronerne. Vi fjerner det som CO2, som jeg lige netop sagde. Vi genererer ATP, og det, der er værd at bemærke i eukaryoter, er, at vi bruger oxygen som den ultimative acceptor af elektronerne, mens bakterier for eksempel kan bruge sådan noget som nitrit og nitrater og svovlforbindelser til at deponere de her elektroner, og derved også køre en tilsvarende proces. Det er dog ikke pensum. Vi har også kigget på strukturen af mitokondrierne. Den har 2 lipidlag, en ydermembran og en indre membran, og så har den en matrix. Vi så i ydermembranen, at den er det, man siger, permeabel over for små molekyler. Når molekylerne bliver lidt for store, så har vi forskellige transportere, kanaler, de kan komme igennem. Vi så også under beta-oxidationen, at vi havde et enzym, der var med til at transportere fedtsyre-CoA ind i mitokondrierne, som hedder carnitin-palmityltransferasen, eller acyltransferase 1. Vi så den indre membran, så kiggede vi på i sidste forelæsning, hvor vi kiggede på de respiratoriske komplekser, kompleks 1, 2, 3 og 4. Og i dag der skal vi kigge på ATP-syntasen, og vi skal også ind og kigge på ATP-translokasen, som er en del af den her proces. I matrix findes pyruvat-dehydrogenasen, som er en del af den proces, vi har herover, hvor vi skal have dannet pyruvat om til acetyl-CoA. Vi så også på citronsyrecyklus, som også foregår i matrix, og vi så beta-oxidationen, som også foregår inde i matrix. Dog er enzymerne associeret med membranen, og det viser jeg også i sidste forelæsning, at det første enzym, der indsætter dobbeltbinding i fedtsyre, er associeret med membranen, helt præcis på samme måde som vores succinat-dehydrogenase, som også er associeret med membranen. Det var simpelthen kompleks 2. Kompleks 2 har 2 navne, kompleks 2 og succinat-dehydrogenase. Det er samme enzym, samme protein.
Og det enzym er associeret, og det er transmembrant og går ind i membranen. Og vi har et tilsvarende eksempel med fetyroxidationen. Har vi også et enzym, der gør det. Okay. Jeg viser jer den her oversigt igen, der beskriver, at vi har den ydre membran, hvor vi så har cytosolen, som er det andet, der ligger herude for. Vi har det intermembrane rum. Vi så kompleks 1, 2, 3, 4. Vi så også, at når vi skal køre elektroner igennem det her system, som for eksempel kan komme fra NADH, så får vi transporteret protoner. I kanal 1 ryger der 4 protoner ud. De elektroner bliver overlagt til ubiquinon. Derved bliver ubiquinon omdannet til ubiquinol. Og ubiquinol kan så afgive sine elektroner til kompleks 3, hvor vi havde det Q-cycle, hvor vi også så, hvordan elektronerne en af gangen bliver overlagt i cytokrom C, og at det ledsages også af en transport af protoner ud i det intermembrane rum. Vi så, at cytokrom C translokerer til kompleks 4, og derved deponerer elektronerne ind i kompleks 4, hvor de så reagerer med ilt, hvorved der dannes vand. Og det kommer jeg til at gå lidt nærmere ind i detaljen med, og det er faktisk det, jeg har skrevet her på tavlen. Det kommer jeg til lige om lidt. Vi får genereret den her gradient, som består af en kemisk element, som simpelthen er en protongradient, og det kan vi udtrykke som en delta pH. Vi så også, at en ladningsforskydning også er en ladning, og det også skal indregnes i den kraft, der er oplagret i det her, vi kan måske kalde et batteri. Og når vi så skal have genereret, når vi skal have ladningen eller energien ud af batteriet, jamen så genererer vi ATP ved at køre det igennem den her ATP-syntase, som vi kigger nærmere på i dag. Okay. I forelæsningerne der kigger jeg også igennem et energiregnskab, hvor vi gav jer under citronsyrecyklus et eksempel på, hvor meget ATP der kan dannes per mol glukose, hvor vi fik den her faktor 30-32 ATP, fordi jeg gav jer de her konstanter, der siger, at når vi har 1 mol NADH, jamen så kan vi få genereret 2,5 mol ATP. Hvis det er FADH2, så kan vi få genereret 1,5 mol ATP. Det vi skal også ind på i dag, det er simpelthen at se mekanismen i de tal. Vi skal simpelthen vise, hvordan de tal de opstår, og ved at sætte nogle reaktionsligninger sammen. Så det er ikke helt tilfældigt, hvordan de her tal de er fremkommet. Og det kan vi simpelthen ved at tage det her system fra hinanden og kigge på, hvordan det er komponeret, så kan vi faktisk komme frem til de tal. Så det vil jeg også vise jer. Jeg viser også, at det energiregnskab, man kunne lave fra sådan en termodynamisk overvejelse, for eksempel her med fedtsyren, hvis man brænder den og kun kigger på den, det varme, der bliver frigivet, entalpien, jamen så får vi omkring 10.000 kJ per mol C16 fedtsyre. Så brugte vi et eksempel på bogen, hvor vi brugte vores termodynamik og kiggede på, jamen, hvor meget koster det egentlig at lave en ATP-molekyle. Det koster reelt 52 kJ per mol ATP. Og vi så, at hvis vi fik genereret 6 ATP-molekyler ud af den her proces, og at når vi hydrolyserer dem, eller når vi laver dem, at det koster den her 52 kJ, så kan vi se på forholdet med det maksimale, man kan få ud af det, og det vi reelt set får ud af det, og der så vi, at vi kommer op omkring 55-60% energiudnyttelse i den her proces. Det kan man så sammenligne med noget mere normale omstændigheder, hvis man tænker lidt mere makroskopisk. Man kan gå ind i sådan noget som vores atomkraftværker eller andre værker, vi har, hvis vi brænder kul af. Og det er en analyse fra 2008, hvor der står reelt set, at når vi skal have lavet strøm, det vi tager ud i vores net til vores lamper, jamen af alt det kul, vi putter ind, eller atomar energi, eller andre fossile brændstoffer, der får vi reelt set 33% nytteværdi ud af det. Så de 66% er varme, der simpelthen bliver efterladt i processen. Vi taber jo simpelthen den energi. Så det er en tilsvarende måde at se det på. Vi kan også kigge på bilen. Her en motor, hvor man siger, at den går fra 10 til 50% af den benzin, I lægger ind. Det bliver reelt set overlagt til bevægelse af bilen, at de kører et sted hen, simpelthen mekanisk energi. Jeg vil våge at påstå, at de fleste motorer i dag ikke ligger helt på 50%. Det er simpelthen super performance motorer. Jeg tror, det de fleste kører rundt i Danmark i hvert fald nok ligger ned fra en 10-20%. Og reelt set, vi taber 80% af energien i vores benzin som bare varme, og de resterende 20% går til, at vi reelt set får bilen til at bevæge sig.
Og det er helt præcis det samme, jeg gør her i det her energiregnskab. Jeg kigger også på, jamen, hvad kan vi få ud som mekanisk energi, eller hvad skal man sige, fri energi, vi kan bruge til at lave en proces, og det er så ATP, vi bruger til det, modsat hvad er det totale energi, vi kan få ud ved at brænde det. Så vi simpelthen, i stedet for at bruge det som varme, så bruger vi det som mekanisk energi. Så jeg vil sige, at vores kroppe har faktisk gjort det forholdsvis godt, at vi kan komme op på 60% i modsætning til nogle af de andre måder, vi i dag i større sammenhæng får energi ud af processer. Okay. Så et hurtigt spørgsmål, det er, at når vi bruger glukose til oxidativ fosforylering, så skal det omdannes til pyruvat, og derefter acetyl-CoA. Og så bliver spørgsmålet, hvor bliver pyruvat omdannet til acetyl-CoA? Er det i cytosollen? Er det i det intermembrane rum i mitokondrierne? Er det et proteinkompleks, der sidder inde i den mitokondrielle membran? Foregår det inde i mitokondriematrix, eller foregår det i peroxisomer? For 30 sekunder, måske 15 sekunder til lige at tænke over det. Okay, hvor mange siger A? 3, 4? 4 personer? 5, 6, så lige derovre. Hvor mange siger B? Der var lige sådan også lidt kabab, der var måske 3 igen, 3-4 stykker. Hvor mange siger C? 2, 3. Så vi er stadig på 4. D? Der var lidt flere. 20, tror jeg. 15. Og E? Ja. Lidt mindre, der lå omkring en 8 stykker. Det rigtige svar er D. Det foregår simpelthen inde i den mitokondrielle matrix, fordi som jeg viste på oversigtsfiguren før, så har vi vores pyruvat dehydrogenase i den mitokondrielle matrix. Jeg kan lige gå tilbage. Det viser her, at pyruvat dehydrogenasen sidder reelt set her inde i matrix. Og jeg viser også i citronsyrecyklus forelæsning, at der reelt set er en pyruvat transporter, som sidder i membranen og transporterer pyruvat fra cytosollen hen over den indre mitokondrielle membran. Så husk det. Så. Okay. Vi skal videre. Lave et lille review på, hvad vi var igennem sidste gang. Her er tegningen, at vi har cytosollen, der ligger herude. Vi har den ydre membran, intermembran rundt, og så har vi den indre membran og matrix. I skal også huske på, at når vi kigger på den protonmotoriske kraft, jamen, så siger vi også, at det intermembrane rum hedder p-site, fordi det er positivt, og matrix-siden, den kalder vi n-site, fordi den er negativ. Som er simpelthen et begrebsapparat, der gør det muligt for os at diskutere den her gradient, der opstår, og forskellen, der også opstår i systemet. Jeg viser også en film, og den vil jeg lige gå igennem igen, for at få jer tilbage, hvor jeg igen siger, at de bruger nonylaturen hydrogenion, jeg bruger nonylaturen proton, NADH dehydrogenase er det, jeg kalder kompleks 1, cytokrom BC er det, jeg kalder kompleks 3, og bogen også gør, cytokrom C og cytokrom C, cytokromoksidase er det, vi i bogen, og jeg også siger, typisk er kompleks 4. Så. Her kommer den. The electron transport chain is a series of protein complexes embedded in the mitochondrial membrane. The electrons captured from donor molecules are transferred through these complexes. Coupled with this transfer is the pumping of hydrogen ions. This pumping generates the gradient used by the ATP synthase complex to synthesize ATP. The following complexes are found in the electron transport chain: NADH dehydrogenase, cytochrome BC1, cytochrome oxidase, and the complex that makes ATP, ATP synthase. In addition to these complexes, 2 mobile carriers are also involved: ubiquinone and cytochrome C. Other key components in this process are NADH,
and the electrons from it. Hydrogen ions, molecular oxygen, water, and ADP and PI, which combine to form ATP. At the start of the electron transport chain, 2 electrons are passed from NADH into the NADH dehydrogenase complex. Coupled with this transfer is the pumping of 1 hydrogen ion for each electron. Next, the 2 electrons are transferred to ubiquinone. Ubiquinone is called a mobile transfer molecule because it moves the electrons to the cytochrome BC1 complex. Each electron is then passed from the cytochrome BC1 complex to cytochrome C. Cytochrome C accepts each electron one at a time. 1 hydrogen ion is pumped through the complex as each electron is transferred. The next major step occurs in the cytochrome oxidase complex. This step requires 4 electrons. These 4 electrons interact with a molecular oxygen molecule and 8 hydrogen ions. The 4 electrons, 4 of the hydrogen ions, and the molecular oxygen are used to form 2 water molecules. The other 4 hydrogen ions are pumped across the membrane. This series of hydrogen pumping steps creates a gradient. The potential energy in this gradient is used by ATP synthase to make ATP from ADP and inorganic phosphate. The ATP synthesis steps you see here are discussed in greater detail in the ATP synthase gradients animation. This animation illustrates 2 full cycles of electron donation. In biological systems, however, many electron transport cycles occur simultaneously, helping to ensure that the proton gradient is always maintained. Okay. Jeg gik lidt hurtigt igennem det sidste gang, og derfor vil jeg godt lige tilbage til det. Det er kompleks 4, som faktisk er forholdsvis interessant. Stort protein med 13 subunits har 2 hænggrupper, kaldet A3 og A, som er vist her på figuren, A3 og A. Den har også kobberioner i sig. Der er 2 kobberioner i kloster A, CUA, som er vist her på figuren, som er med til at lede elektronerne ind gennem proteinet fra cytokrom C. Og så har vi en kobberatom B, som sidder hernede, den grønne atom, der sidder der, som laver et såkaldt jernkobbercenter, som er super essentielt for at få den her proces til at foregå, som jeg godt vil vise jer. Okay. Så det, der også er beskrevet i animationen, er, at samlet set ser processen således ud, at der kommer 4 elektroner fra cytokrom C, der bliver ledt ind igennem systemet, kobbercenter A, kobber CUA. Jernkobbercenteret har vi hernede, hvor vi har hængruppe A3, der sidder lige siden af kobber B-ionen. Og i det center her, der har vi simpelthen mulighed for at koordinere et iltatom, og det kommer vi til at kigge lidt nærmere på rent mekanistisk. Reaktionsligningen kan man skrive op på den her måde, at 4 cytokrom C, der er fuldt reduceret som jern 2, plus 8 protoner fra den negative side, plus et oxygenatom. Når processen er kørt igennem, jamen, så har vi fået frigivet vores elektroner fra vores cytokrom C. Derved er der jern 3 i systemet. Vi har fået transporteret 4 protoner over på den anden side ved en mekanisme, man ikke rigtig helt forstår. Men det har man kunne vise ved hjælp af biokemiske assays. Og vi har nu fået dannet 2 vandmolekyler i den her proces. Når man går ind og kigger lidt tættere på her i centret, hvordan det her er koordineret, så kan man også tegne på den her måde, at man har HEM3-gruppen og kobber B-ionen. Kobber B sidder der, og HEM3-gruppen sidder der. Når nu, at der kommer 2 elektroner fra cytokrom C, der står 2 tal der, jamen så får vi reelt set et jern 2 og et kobber 1. Det gør så bagefter, at vi kan få bundet oxygen ind i det her center, og i den proces,
der bliver de elektroner, der sidder i jernatomet og kobberatomet overlagt til oxygenatomet, og derved der bliver dannet peroxid. Og det er det, jeg har vist her på tavlen, hvor vi har vores oxygenatom, som man kan tegne på forskellige strukturer. Og den her, det har I tilbage fra gymnasiet, hvor man kan angive, hvordan elektronerne sidder rundt omkring atomet. Og vi kan se samlet set i det her molekyle, der har vi 12 elektroner, hvis vi lægger alle sammen. Nu tilsætter vi 2 elektroner. Vi får dannet peroxiden, som vi kan tegne på den her måde. Og hvis vi kigger på elektronfordelingen, så skal vi have 2 elektroner mere ind i systemet. Og det vil så sige, at der i alt er nu 14 elektroner i systemet. Det er der ikke noget voodoo i. Det er grundlæggende kemi, man bare lige skal huske på, hvordan det ser ud. Nu tager vi 2 elektroner mere. Det er også det, jeg kommer til at vise her. Og i den proces, der får vi så dannet 2 iltatomer, som man kan skrive sådan lidt brugervenligt som O2-. Og hvis vi nu kigger på systemet igen, jamen, så kommer vi til at se, at i hele systemet har vi nu 16 elektroner, netop ved at sige 14 plus de 2, der er blevet lagt ind i systemet. Hvis vi så har 4 protoner fra den, den negative side, jamen, så kan vi jo sætte protonerne på de her 2 iltatomer, og derved få genereret 2 vandmolekyler, som man også skal skrive op ved hjælp af den her elektronfordeling. Og derved er der stadig bevaret 16 elektroner. Så det er simpelthen reduktion, så basalt som det kan blive. Som sagt, så det vi skal gøre nu her, det er, at vi skal overføre 2 elektroner mere. Vi viser jer en struktur af, hvordan det center egentlig sidder. Det er de 2 iltatomer. Der er kobberionen her, og der er jernatomet her, der simpelthen binder det her peroxidmolekyle ind i det her aktive center. Vi tager 2 elektroner mere fra cytokrom C, og derved får vi dannet 2 hydroxylgrupper. Det er reelt set det, jeg skriver her som O2-, fordi på figuren lægger de også 2 protoner ind på samme tid. Og de lægger 2 elektroner yderligere ind, og derved er der så genereret vand, som så bliver smidt ud. Simpelthen her. Og så er enzymsystemet reelt set regenereret, og så kan det køre en tur til. Så det er simpelthen mekanismen i det. Så. Okay. Skal vi kigge på de energetiske forhold i processen? Præsenterer dagens partikel, som nok ikke er så underligt, at det er en proton. Sidste gang kiggede vi på elektronen, fordi det var elektrontransport. Nu kigger vi på protontransport, så hvorfor skal vi ikke lige kigge lidt mere detaljeret på, hvad er fysikken rundt omkring det her atom? Superatomær partikel, der har ladningen +1. Der kan reelt findes en antiproton i et andet sted i galaksen eller i universet, og hvis de støder sammen, så er det ikke særlig sjovt, så springer det hele luften. Så det gør det så heldigvis ikke. Det er en partikel, som består af flere underliggende partikler. Den består simpelthen af 2 up quarks og 1 down quark, og det er vist her i den her oversigt over partiklerne. Vist hernede, at P, som er protonen, reelt set består af de her 2 quarks. Vi så i sidste forelæsning, at elektronen reelt set er en partikel i sin egenhed. Den består ikke af flere partikler, så vidt vi ved, indtil nu i hvert fald. Den har også en masse, som protonen 1,00782. Hvis I har et hydrogenatom, som netop er en proton plus en elektron, jamen så er der en svag masseforøgelse, som vi reelt set kan se ved hjælp af massespektrometri, om det egentlig er således. Det kan vi simpelthen måle os til. Der er også neutronen, som står som N hernede. Det er simpelthen 1 up quark og 2 down quarks, som også eksisterer i vores systemer, både biologisk, men også i vores biosfære. Så. Tilbage til den her oversigt igen. Jeg kommer til at sige det mange gange. Flere forskellige proteinkomplekser. Vi har set, hvordan at protonerne bliver transporteret over. Jeg skal understrege en ting, som er super vigtigt at se, fordi lige før, da jeg snakkede om kompleks 4, der sagde jeg, at der bliver transporteret 4 protoner. Nu står der i jeres bog, at der kun er 2. Men der står her i reaktionsligningen en halv oxygenatom, så vil det svare, at det kun er et par, det er 2 elektroner, der bliver brugt til den her reaktionsligning, når den bliver overført, og derfor er der kun 2 protoner. I den figur, jeg viste før, der kom der 4 elektroner ind, som også står på tavlen her, og det vil så sige, at hvis vi ganger 2 på her, så vil der stå 2H plus et fuldt oxygenatom, og så er der genereret 2 molekyler vand, og derfor vil der også være 4 protoner, der vil være kommet ud. Så husk lige på stoichiometrien, når I kigger på det her. Og jeres figur i bogen, den er sådan lidt, den viser både 2 protoner i den her oversigtsfigur, og så viser den anden figur, vi lige var igennem. Den her figur, hvor der kommer 4 ud.
Men som sagt, hvis jeg nu tager kun og siger, at der er et halvt oxygenatom blevet brugt, og kun 2 protoner her og 2 protoner her, så vil der netop kun være 2 her. Så det er ikke andet end bare en reaktionsligning med forskellige, numre foran. Okay. Jeg viste også i sidste forelæsning sådan de energetiske forhold til, hvordan vi reelt set rent termodynamisk skal få det her til at foregå. Jeg gav et eksempel med, at elektroner fra NADH befinder sig i et potentiale, som er mere negativt end ilt, og i og med, at de er negative og gerne vil imod noget mere positivt, så har vi reelt set en termodynamisk mulighed for at få dem til at køre den vej. Og det er præcis det samme, der også sker, når lyn slår ned. At det simpelthen har en ladningsspredning, og derfor bliver lyn trukket mod noget mere positivt. Vi har en ligning fra termodynamikken, hvor vi kan reelt set kigge på et spændingspotentiale, hjælp af Faradays tal og den ladning hen over det her system. Der kan vi reelt set korrelere en spændingsstandard, et standard oxidationspotentiale til en delta G fri energi. Og hvis vi nu kigger på den her proces, som er her, jamen så kan vi dele den op i 2 forskellige reaktioner, og det her det er grundlæggende elektrokemi. Vi har en donorreaktion, som skrives på den her måde, som godt nok foregår den anden vej, men det er den måde, man skriver den på, er ren nomenklatur. De elektroner, der er heri, bliver overleveret til vores oxygenmolekyle, hvorved der bliver dannet vand. Og vi har så en ligning her, der siger, at standard oxidationsreduktionspotentialet er det standard reduktionspotentiale for acceptoren minus donoren. Og når vi sætter dem sammen, så har vi reelt set 82 minus 32. Så jeg tager acceptoren, som står hernede, minus 82, og jeg tager donoren, som er minus 32, putter ind i den formel her, og voilà, så får jeg 1,114 volt. Den kan vi nu omsætte til standardfri energi ved hjælp af den her formel. Vi har igen her ændringen. Vi sætter den ind i formlen her, og vi får derved, at vores reaktion for et NAD-molekyle, for at få det igennem den her vej her, kan vi se, at den fri energi, standardfri energi, er minus 220 kJ per mol NADH. Så det er simpelthen den energi, der kan trækkes ud af systemet ved at kanalisere elektroner den her vej igennem. Vi kan lave samme øvelse med FADH2. Igen, vi går ind og kigger på de standardpotentialer, den har, og vi kan så lave den ændring, den så nu engang har, og gange op. Og vi kan så se reelt set, at vi har minus 150 kJ per mol FADH2, som vi kan få ud ved at køre elektroner den her vej igennem. Og det vil jeg nu godt sammenholde med, hvad det egentlig koster at få protoner pumpet ud. Hvis vi skal have lavet en koncentrationsgradient, så koster det et eller andet. Det opstår bare ikke naturligt. Der skal ligesom være noget energi, der får det til at ske. Og det er netop vores elektrontransport, der får det til at ske. Så. Hvis vi kigger på oversigten her, så kan man se, at når man tager 1 mol NADH, jamen så får vi transporteret 4 protoner her, 4 protoner her i kompleks 3, og 2 protoner yderligere i kompleks 4. Det vil sige, at vi reelt set får transporteret 10 protoner hen over membranen for hver mol, eller for hver ekvivalent af NADH. Det kan vi simpelthen se ved at simpelthen kombinere de her ting, reaktioner. Hvis vi bruger FADH2, som kommer ind her i kompleks 2, jamen så får vi ikke de 4 protoner, der kommer i kompleks 1. Så det vil sige, at vi kan kun få 6 protoner pumpet hen over membranen. Det er 4 plus 2. Så derfor kan vi nu se, hvor meget vi reelt set kan få pumpet over membranen. Okay. Det viser den her figur ved sidste forelæsning, som også viser reelt set, hvad kan man få af fri energi, eller hvad koster det i fri energi reelt set at lave en koncentrationsgradient, som man kan udtrykke ved pH, og hvor meget plus man skal også addere den spændingsforskel, der kommer i systemet, og det kan man bruge den her ligning til, der kommer fra termodynamikken. Der er et eksempel i bogen, der viser, at delta pH er omkring ca. 0,75, og spændingsforskellen hen over membranen er 0,15 volt. Og det kan vi så sætte ind i den ligning her, og det vil finde ud af, at hvis man skal transportere 1 mol protoner hen over membranen, så koster det 19 kJ. Okay? Det er simpelthen prisen for 1 mol proton henover. Jeg viste lige før, hvor meget man reelt set kunne få ved hjælp af NADH, hvis man transporterer 10
som der står her i reaktionen, så er det reelt set bare at gange det tal med 10, og derfor får man 190. Så ud af den her proces, jamen der har vi reelt set en mulighed for at transportere 10 protoner, som vil koste en samlet energi på 190, fordi der er 10 protoner, der skal transporteres. For FADH2, i og med at vi transporterer 6, jamen så koster det reelt set også samlet set 114 kilojoule for at pumpe de her 6 protoner hen over membranen. Og det sammenholder jeg nu med, hvad vi kan få ud af det ved at køre vores elektrontransport, som jeg også lige har vist jer. Så den kommer her. Venstre siden er elektrontransporten, som jeg viste jer lige før. Højre siden er den protonmotoriske gradient. Jeg viser jer, at vi kan få frigjort energi ved at transportere elektronerne igennem elektrontransportkæden, og vi reelt set kan betale den pris, det koster at lave den her protongradient. Så hvis vi sammenligner, hvad vi kan få ud af energi ved at hive elektronerne ud af NADH og lægge dem over i ilt, så var det minus 220 kJ per mol NADH. Det jeg lige viste jer ved hjælp af den reaktionsstigning før, hvor vi får pumpet 10, jamen det koster at få de her 10 protoner hen over membranen, det koster simpelthen 190 kJ for at kunne gøre det. Og i og med, at vi har mere energi til rådighed, end det reelt set koster, der er en difference her på 30 kJ per mol, så kan vi se her, at elektrontransporten reelt set godt kan køre det her system. Det er simpelthen fuldt ud, at der er energi til rådighed i at køre den her proces, som kan betale for det arbejde, vi nu gør ved at lægge protonerne over på den anden side. Tilsvarende med FADH2, hvor vi kan få 150 kJ per mol FADH2 ud af processen. Jamen, hvis vi skal have transporteret 6 protoner henover i den proces, så vil det samlet set koste 114 kJ. Og i og med, at vi reelt set er 150 kJ til rådighed, jamen, så kan vi nemt betale den pris for 114 kJ for at kunne gøre det. Okay. Så det er simpelthen bevist herved, at de her reaktioner er koblet, og at det kan lade sig gøre på rent termodynamisk baggrund. Det er ikke helt tilfældigt, at de her systemer kører i biologien. Okay. Så vi skal tilbage og kigge, vi skal køre videre, og nu skal vi se på reelt set den protonmotoriske kraft, vi nu har fået skabt, den den protonfordeling, at vi har gjort det mere positivt på den ene side og mere negativt på den anden side. Der har vi simpelthen fået oplagret energi ved at gøre det her. Og den energi bruger vi nu til at skulle lave ATP, for at kunne have et molekyle, vi kan bruge til at lave mekanisk arbejde eller andre processer i cellerne. Så. Det jeg viser, det er en film, der viser, hvordan ATP-syntesen virker. Og den kommer her. Concentration gradients are a key component of the biological world. The potential energy from these gradients is often used to perform biological work. Here we will focus on hydrogen ion concentration gradients. Hydrogen ions are also known as protons. A gradient exists when there is a higher concentration of a molecule in one compartment compared to a neighboring compartment. This animation will demonstrate how the potential energy that results from a hydrogen ion gradient uses ADP and inorganic phosphate, also known as PI, to synthesize ATP. This process involves an enzyme complex called ATP synthase. Gradients and the potential energy they create are key aspects of the biological world. A good example of the use of a gradient occurs in the mitochondria when ATP is synthesized. ATP is synthesized by ATP synthase, a large complex of membrane-bound protein. Here we see ATP synthase, along with other membrane-bound proteins. Notice the large difference in the number of hydrogen ions on the two sides of the membrane. This difference is a hydrogen ion, or proton, concentration gradient. The energy associated with this gradient is used to synthesize ATP from ADP and PI. This occurs at the ATP synthase complex. One hydrogen ion enters the
synthase complex from the intermembrane space, and a second hydrogen ion leaves it on the matrix space. The upper part of the ATP synthase complex rotates when a new hydrogen ion enters. Once 3 protons have entered the matrix space, there is enough energy in the ATP synthase complex to synthesize 1 ATP. In this way, the energy in the hydrogen ion gradient is used to make ATP. Now let's watch the process again. Notice how the proton enters the ATP synthase and exits into the matrix space. Once 3 more hydrogen ions have crossed the membrane, another molecule of ATP will be made. In this example, the hydrogen ion gradient is large enough to produce 6 ATP molecules. Please watch as the remaining ATP molecules are synthesized. The process has now concluded, and the result is an equal number of protons on each side of the inner membrane. Without a gradient, there is no more energy available to make ATP. In biological systems, however, a gradient is always maintained. The mitochondrial hydrogen ion gradient is generated as electrons pass through 3 membrane complexes. That process can be seen in the mitochondrial electron transport chain animation. Jeg vil sige, at vi tager en pause her, og så mødes vi 10 minutter over, i stedet for et kvarter over, så går i gang igen.